Kan du, Frederikke? Eller jeg har en masse for tung. Det er flot, vel? Du skal næsten også undre dig, at du kører ned ad bakken. Du skal også prøve at køre ned ad, det får man jo mere fart på, så er det jo lidt sjovere. Hvor er du god, Frederikke. Woohoo! Du skal huske at dreje. Skal du passe på, at det ikke bliver alt for vildt, Frederikke? Når det går ned ad bakke. Er det sjovt? Jeg kan næsten heller ikke